økse på 3 af dem faktisk på hver side. Så er det meget 1 mod 1 indtil der bliver lavet et stykke. Nu løber han. Øj, shit! Han skal ikke stå for længe, der kan det koste. Øj, nummer 2. Næsten 2 takedowns for løberen. Rigtig flot knæ i ryggen. Mikkel, løb efter ham for sat. Ja, undskyld, jeg er også deres træner, så hvis jeg kommer til at sige noget, så er det ikke med vilje. Det er vigtigt at bruge tiden fornuftigt. Og igen her snakker vi om, at det er vigtigt ikke at køre for træt til næste runde. Perfekt, du er en til. Der kommer en mere ned. Nu er det 2 mod 5, så vidt jeg kan se. Sejren går til Wolves 2. Tæt på. Først på jorden. Jeg forsøger at hjælpe sin makker før han laver et takedown. Helmets off, helmets off. Ja, Jon, ja, Jon. Go! Som I kan se, er der en med det tyske flag på ærmet. Det er fordi, de er en mercenary, en lejesvend, vi har fået med. Som desværre havde et hold, der ikke kunne stille op alligevel, men så har de fået en ekstra mand. Det er en tysker, der slås på dansk hold. 2 mod 2. Jonas, stille og roligt. Det gik stærkt.
Ja, det er flot. Det var en mere, det var den næste. Nummer 3. Kan vi få en fjerde mand? Choo-choo! Jagtet. Nu skal du passe lidt mere på nu. Øj, 2 nede. Sammen. Øj. Selv for tyskerne laver sig blot træk. Det er ikke med hans handskøjer. Nu skal du op, lyt på. Øj, 2 spark på vej. Der bliver uddelt øre til. Det er perfekt godt set af William. Læg mærke til, at den ene han holder toren, men han straffer ham. Han har fuldblad på Benjamin, det er spildertid. Når jeg siger fuldblad, så vil jeg sige, at den torso han har på, det er 1 eller 2 store plader. Så det kan hans lille økse ikke gå igennem. Ja, så trækker han sgu bare i ham, William. Ja, ind i baksen. Og en tøtter. Og så er det Frederik og Benjamin. Så har vi hjørnet med William. Godt set. Særlig sjov at få kastet i siden. Op. Næsten. Ellers tæt på. Der bliver gået til med kronerne. Sådan. Anders! Kom. Der skal arbejdes. Pas på. Vi ikke mister deres fordel. Aros fører med point. 2 går ned sammen. Aros fører stadigvæk med en mand. Øksen knækker. Han skal ned og hente ny. Og nu skal de gøre brug af det. Aros, eller Tyskland skal gøre brug af det. Det var tæt på. Han er med ned. Down. Okay, 2 mod 1. Aros har mulighed for at tage sejren hjem. Kom så, Christian. Nu er det vigtigt, fordi Aros fra Aarhus er et ret nyt hold, og det er rigtig, rigtig vigtigt for dem at få en sejr bag hus, så de går hjem med noget positivt. 2 on 1. Yeah, I know you're looking around, but it's 2 on 1, sorry. Oh, dangerous. Han gør noget ud af det her. Skåne. Okay. Det er tæt på. Jeg siger bare, hvis Aros skal vinde den her runde her. Kom så, Aros! Kom her derovre. He's pulling the neck. Ferox fører en mand. Hun kan ikke slippe. He's down. 4 mod 2.
Når vi ser, at de er endelig kan trække sejren hjem. Det er farligt, det er farligt, det er farligt. Det er ribben. Han er nede. Both down, both down. Ja, op. Nedad. Aras fører. Det er godt, frisør. Kom så. Han kalder frisøren. Han var engang frisør, nu er han slagter. Men som det er med mænd, så ændrer vi ikke på vores neckgames. Karatespar. Kampen er i gang. Let's go, center halfling. Man. Oi, that's a double push kick. That's a rage over there. Oh, takedown from the Norwegians. First one's going to Norway. Ja. Der bliver delt håndbær ud. Der bliver delt øretæver ud. Der har fået en dåseåbner. Og lad os se, hvordan det står. Nej! Det er ikke så smart at sætte sig ned frivilligt. Okay, nu begynder vi at udvide, tror jeg. Det er 3-3. He's up! What a guy! Se, nu er det vigtigt, hvem der tager dem. He uses the list to save him with his head. 2 mod 3. Hvis de skal vinde den her kamp her. Vi er i gang igen. Der får det første takedown. Rigtig vigtigt, hvem der får det første. Det var tæt på. Meget vigtigt, det første takedown. Papa! Bjørn tilbage! Nej! Det er ikke så smart. Survive! Nu kan I se, at de desværre går imod hinanden, men de overlever. Så kan vi se, om Norge tager sejren hjem. Det er 3 mod 3. Nu er det rigtig meget på kontinen. Det er 1. 2 mod 2. Break. Armor failure. 1-2. Desværre er det en rigtig stor del af sporten, at det er dit eget ansvar, at udstyret fungerer. Og derfor så bliver han sat ned, og det er lidt sundt, hvis det ikke skal koste nordmændene sejren. Men sådan er reglerne og spillet for alle. Så vi kan se, at det så er skulderparret af, at det her koster ham en række skulder, hvis der er uheldigt. Han står flot, nordmand. Han bliver ved. Han kæmper for det. Hvis han kan gå ned med begge to, så har han en uafgjort. Kampen er i gang.
Igen holde øje med de to centerfolk, de er begge to rigtig dygtige. Den ene er god til at løbe ned, og den anden han bare ikke at gøre rigtig ondt, hvis han får lov at klaske ind i siden. Det er farligt, der kommer rundt. Og den første er nede, 1-0 til Ferox. Og nu skal der ske noget, nu skal de arbejde hurtigt for Sons. Hvis ikke de arbejder hurtigt nu, heldigvis så står... Op! Nej, ja, han er op! Videre! Rigtig flot for Sons som hatter. Godt sparket og vendt rundt. Læg mærke til, at han vender sig rundt med det samme, han har sparket. Fordi han ved, at han har nogen i hælene. Rigtig flot af Sons som hatter, der bliver stående i det take, der han lavede der. Så udligner de. Ja, nu er det vigtigt, hvem der får det næste. Det kan betyde sejren. Takedown, Ferox. Den er ikke sjov. Nu er vi tilbage igen. Nu skal de passe på ikke at falde over, der ligger på jorden. Ja, skub ham. For helvede. Nej, vi bliver stående. Han var ikke nede. Han var ikke nede. Kampen er i gang. Lad os se, hvad der sker. Der er allerede godt gang i den. Der er nogen, der går til den herovre på højre fløj. Se den Andreas. Sprunget op og først slået derovre af Sons som hatter. Nu er det vigtigt, at den der får det første takedown. Rigtig vigtigt. Så I kan se, står der de to centerfolk ud til højre, holder øje med, om de skal slås, eller om de skal kigge på nogle andre og løbe væk. Det er farligt. Kom så, Haddock! Kom så, Sons of Haddock! Nu tager vi sejren hjem. Godt til! Flot, Sons of Haddock! Nu er sejren på vej hjem. Kom så! Valdemar, træk vejret og slap af. Den er op fra din corner, kan jeg høre. Nu er det rigtig vigtigt, at man vinder, men uden at miste for meget energi og modarbejde hinanden. For eksempel kan du se, at de står i hjørnet. Så længe man står i hjørnet, er det rigtig svært at lave et takedown. Det kan godt lade sig gøre, men man skal helst have ud af hjørnet. Hint. Hvis det her lige går galt, og de bruger for mange kræfter på at få den her sejr her, så er de jo trætte til næste runde. Tæt på ham. Han har fuldbladrustning på, så vi kan ved ham der, så han slår ham over nallerne. 2. Kom. Han skulle sparkes. Stop for det! Kampen er i gang. En rigtig vigtig kamp om, hvem der skal ind i de sidste finaler. Det var lige tæt på skridt. Nu skal vi se, om det kan få Andreas ud af vinduet. Nu holder han øksen rigtig smart træk. Det var det, slå sin nakker. Godt sparket. Det var ellers rigtig godt set af Andreas. Godt stået, Andreas.
Han er en glat ål. Nu er det farligt hernede i hjørnet. Godt stået i hjørnet af Sons of Haddock. Jo, en anden. Jeg kan se, hvordan de holder fast i hans våben, så de kan løbe fra hinanden. Nej, desværre hernede. Sons of Haddock er en i undertal. Nu bliver det vigtigt, at der skal ske noget. Henrik, du skal arbejde nu. En mere fra Sons nede. Ferox mister sit våben. En mere nede. 2. Godt forsøg, godt forsøg. Pas på, det ikke går ondt det her. Pas på, drenge, pas på jer selv. Og nu er det noget stædighed, og hvem der bliver stående eller hvem der bliver stående. Fight! Kampen er i gang. Sidste kamp for i dag. 5 mod 5. Kom så, Martin. Han er hård. Han vender sig bare. Gå ned, Martin. Han hugger simpelthen brændet over. Fuck, det er godt taget, ja. Du er bare glad for de bag. Han giver selv. 2 mod 5. Stop fight! Kampen er i gang. Sidste runde for i dag, hvis det er et Ferox vinder. Først dernede. Der er mere nede. 2 mod. Han bliver trukket i hovedet.